¡Ay, con el policía, la puta que te parió! Du kender godt de elmaster, som står nede bagved trælastallen. Dødsensfarlige. Og alle har vidst det. Bjarne? Hører du overhovedet efter, hvad jeg siger? Bjarne, hvad er det, der sker? Få ham væk. Få ham væk. Få ham til at forsvinde. Nu. Ja, tæl roligt. Jeg skulle kunne tale med Bjarne Amager. Er det her, han er? Det kan jeg desværre ikke udtale mig om. Er der noget andet, jeg kan hjælpe dig med? Nej! Kommer Bjarne nu? Ja, du kan godt lige være sød og tale ordentligt til mig. Jeg kan ikke tale ordentligt. Har hjerneskade. Men derfor skal Ejkild behandles på lige fod med alle andre i huset. Kommer Bjarne nu? Det kan jeg love dig for, at det ikke gør. Du skal ikke være her. Kom, væk fra området. Kan du ikke forstå dansk, mand? Ved du hvad, den diskussion, den gider jeg simpelthen ikke at stå og tage med dig her. Så, væk fra området. Jamen, det er den lille Ejkild-mus, der er. Ja, det er muligt, det er en mus. Den skal ikke her. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Ved du hvad, nu skal jeg sige dig noget. Du skal ikke stå og true mig med det dyr. Vær sød at pege den giraf et andet sted hen, så vi kan komme tilbage til en nogenlunde ordentlig dialog igen. Vil du, hvis du ser på Bjarne, så hils. Og giv ham den her lille æren. Fra Ejkild. Der er en hund. ¿Y qué poner a la publicidad, pelotudo?